Hvad kan du overhovedet? Hvad kan du finde ud af? Har du hjerneceller rodet rundt med? Jeg beder dig om at holde tasken. Jeg er din fucking slave, vel? Står der slave i panden på mig? Nej, det gør der ikke. Der står Berlin, mig. Hvad kan du finde ud af? Du kan være dum, du kan være grim, du kan være irriterende, du kan være dum, du kan være grim, du kan være irriterende. Du har jo ingen hjerneceller, jo. Du er dummer end sig. Du er uduelig. Bed mig om at holde taskerne. Bed mig om at gøre dit, gør dat. Du kan ramme dig op, kære du mig. Det er fucking ikke min skyld, vel? Hvor svært er det at passe på nogle tasker? Har du ikke andet i hovedet end en tissekone, mand? Du... Fuck, mand! Slap nu af, Shabab. Det er bare en fucking taske, mand. Altså, det er jo ikke bare en taske, vel? Vi har... Ej, mand. Det her, det bliver... Det her, ikke? Det bliver... Jeg tog sammen for det første, ikke? Det er et sats at tage ud og rejse med jer, men... Slap nu af, Dennis, mand. Altså, du kan jo se, Michael Bo. Han er ked af det, jo. Du glemmer taskerne. Du er pisselig glad. Du... Altså... I jo... Jeg vil gøre det til et eller andet stort problem, men det er bare tøj, altså. Det er bare fucking tøj. Vi skal være afsted 14 dage, men det er det. Hvad gør vi? Hvad har I tænkt jer? Vi køber et eller andet på vejen, eller på nøgen. Ja, køb noget nyt tøj. Hvor har du penge fra? Hvor har du penge fra? Vi lader dem og med at gå nøgen, forstår du? Slap nu af, mand. Fuck det, man. Fuck det. Prøv at høre, I to. Jeg har ikke taget med jer to klunker ud at rejse for sjov skyld. Vi gør det her for vores seere. Det går pissegodt på YouTube lige pt. Det er så mange penge får vi egentlig for det. Helt ærligt. Hvor mange penge du får? Du får rigeligt. Altså, det sidste halve år, men der har jeg tjent 300.000. Wow! Altså, du får masser af penge, ikke? Masser af penge. Får vi så mange penge? Sindssygt! Hvorfor har jeg egentlig ikke fået nogen penge endnu? Jeg lavede fucking YouTube i et halvt år. Hvor er mine penge hen? Men vi bliver nødt til at gøre noget vildere. Alle de der fucking YouTuber, de tog ud og rejser. Rejseflok dit, rejseflok dat. Vi skal lave noget fedt content til folk. Noget, der er anderledes. Noget, der sparker gang i den. Kan du følge mig? Og Michael og dig, Shaq. I to, I skal kæmpe om, hvem der laver det bedste content. Folk kommer til at skrive noget i kommentaren, om det er dig, Shaq, eller om det er dig, Michael Bo, som folk bedst kan lide at se. Så det her, det er faktisk basically en konkurrence om, hvem af jer to, der kan underholde og få folk... Få flest folk til at rive den af. Okay? Så vi skal basically bare være os selv egentlig. Altså Michael Bo, han skal ligesom gå ind i sig. Han er jo ikke sjov, Dennis, helt ærligt. Det er en easy konkurrence. Det er ligesom hvis Barcelona spiller mod Horsens eller et eller andet. Men bare ved dig, der er ikke så meget der. Alle folk ved godt, det er mig, der er den mest geniale, innovative og lækre. Michael Bo, du er bare klam. Ærligt, det er du bare. Luk dog røven, din fucking fnatdat, mand. Jeg er sgu da mere sjov, end du er. Hvad fuck kan du? Folk kan ikke engang forstå, hvad fuck du siger, mand. Du er en fucking gurker. Der er ikke nogen, der fatter det der arabersprog, mand. Øv. Altså, hvad fuck er det for et sprog, mand? Bor du i Danmark, eller bor du ikke i Danmark, mand? Dennis, hvornår skal vi i gang? Hvornår vi går i gang? Vi går i gang nu. Altså, vi har ikke nogen fucking tid at spille. Vi skal være i Polen om 2 dage. Det skal være content på content på fucking content. Gå i gang. Hvad fuck skal du lave så? Hvad jeg skal lave? Jeg skal holde styr på, at du ikke ender i et eller andet nazifængsel. Og jeg skal holde styr på, at Shaq kan ikke... Køber et eller andet årsabonnement til et eller andet tysk lortesolaje. Altså... Så mig og Shaq, vi er basically din fucking slaver. Hvad fuck skal du selv lave? Jeg skal bare holde styr på jer to. Og så sørge for, at folk ligesom, at de flækker og grin. Det er mig, der skal redigere lortet jo. Ikke? Kom i gang. Fucking nasser, mig. Hvad sker der, mig? Så vi kraftedeme kommer til Tyskland. Det eneste, jeg ved om Tyskland, det er, at trunderne er så grimme, man kraftedeme stadig skulle tro, der var krig. 33.000 subs skal vi ramme, før at afsnittet fra Polen det kommer ud. Det er det første afsnit af Interrail-tur, mig. Hvem laver best content? Mig eller Chakalen? Husk like, subscribe og så rid den af, mig. Bare der ikke kommer mig i ansigtet, mig. Og jeg glæder mig så meget til at snakke tysk, mig. Ich bin eine kleine, grimme trunder alle vegne, mig. Hvordan skal jeg? Jeg skal jo ikke snakke dansk til dem, man. Jeg skal ikke snakke dansk, man. De forstår ikke dansk her, man. Det tror jeg i hvert fald ikke. Hvad fanden skal jeg spørge dem om, man? Det er, du ved, det der, når man er i udlandet, ikke? Man ved ikke rigtigt, hvordan man skal opføre sig. Jeg opfører mig altid godt derhjemme, ikke? Men nu er man i Tyskland, ikke? Jeg ved kraftedeme, om de bliver sure, når man rører dem på røven, ikke? Ej, nu skal jeg lige passe på, man. Jeg har også den her fløjte, så hvis der er en tysker, der spiller smart... Red card, man.
YouTube! Hvad sker der, man? Chakal, han er tilbage, bror. Jeg har været lidt væk fra YouTube. Kan du følge mig? Det er Michael Bo, han kører lidt stort showet væk. Det er ham, du tror, du ved, at han kan overtage min plads. Forstår du, bro? Der er ikke nogen, der kan overtage min plads. Chakal, vi er fucking Berlin. Vi er fucking Berlin. Altså, der er ikke så meget andet at sige, bro. Vi er på interrail. Vi kommer til at besøge Polen, Kroatien. Hvor fuck skal vi ellers hen? Jeg ved det ikke, bro. Jeg er også fucking ligeglad, hvor vi skal hen. Jeg ved bare, det bliver sindssygt. Det er Brandenburg og Torv, jo. Det er galt min stemme, der knækker. Vi er ude af bussen, vi er ude at hygge i går. Har vi kom. Må jeg lige fortælle en fun fact om Berlin egentlig? Vidste I godt, folkens, at i Berlin, der er flere kurder her end dig i Tishøj. Står du? Hello, man. How are you? Do you want flowers? I can give you flowers. Brother, where are you going? Where are you going, brother? Er det, jeg sværer, bro, ikke? Det her ikke, det er for... Det griner, jo. Wow, har du nogensinde været på fisketorvet? Der er fucking mange, der kører rundt på de her. Det her i Berlin, ikke? Jeg sværer, det er det grimmeste land, jeg nogensinde har været i. Også banatsene. Der er ikke nogen flotte banats. Prøv lige at filme det der. De ligner snus, man. Hvad sker der for ham det derovre, man? Han bliver ødelagt med video. Kom, vi bliver copyrightet, du. Åh, politi, man. Fuck lige politiet, man. Fuck politiet, man. Og lur lige det her. Der kommer snart fucking merch. Ikke det der first grade. Fuck lige ham der, hvad er det, han hedder? Anders Sam. Jeg skal ikke det der first grade. De har ringet til mig og sagt, Dennis, vi vil gerne have lavet merch med dig og sådan noget der. Fuck lige jer også. Ja, det er reklame. Hvorfor skal jeg sige det, bro? Skal jeg sige det reklame, når det er min egen trøje? Er du helt jævlig, eller hvad? Se de der. Kig, de laver fjernsyn. Vi går hen og interviewer dig. Can I ask you a question? What are you filming to? Is it a porno video? Yeah. Really? Which channel? Pro7Z1. Okay. Yeah. Can I make an interview on the interviewer? About your interview? You can, if you want to. Where is your recording device? Recording is right here. We are coming from a Danish TV station. Okay. Yeah. What TV station? TV2 Lorry. We are colleagues. In a way, I guess. Yeah. I'm a journalist, you're a journalist. Well, I mean, but why interviewing us? Because you're very interesting. Okay. But we make interview on each other at the same time. No, I am not political correct. Like, it's so boring. You need to smoke in television, it's better. No, you don't. Fanatic, they are not. Can you volume a little bit? Sorry? Yes. We are not like Greta Thunberg. Fuck Greta Thunberg! Ich bin Arne Kleine. You're German? No, I'm from Afghanistan. You look German. Really? Yeah. Where do you think I'm from? You're looking from Ukraine. I'm from Denmark. You know Denmark, Niklas Pentner? Yeah, I know Denmark. Really? Yeah. What's your name? My name is Rauf. Abdel Rauf. Abdel Rauf? Yeah. Excuse me, girls, where are you from? Can I get your number, maybe? It's so much coke. It's cold. Whether they're cold in Denmark? Ich bin Arne Kleine. Grimme trunter alle vegne, man. De er så grimme herovre i Tyskland. Grimme. Hvor er der grimme trunter over det hele? Man skulle kræfte med tro, der stadig var krig, man. Det er helt vildt, jo. Det er som om, de har fået en kæmpe b*** i snotten. Nej, jeg skal nok ikke sige b*** her, man. Det er ikke så godt. Lad os finde nogle fucking mennesker, mand. Hende er den fede derovre. Må jeg spørge dig om noget? Hvordan kan du spise så meget mad, mand? Du kan jo ikke engang gå, mand. Hallo? Enten så er de fede, eller så er de overbid. Hvis der er noget, jeg kan lide, så er det fede mennesker med overbid. Den kombination, den hører ikke nogen steder hjemme, man. Det er jo helt vildt. Markus H.D., du er overbid, og du er fed. So there is a lot of snowfall. Yeah, snow to nose. No way. You take nose? Coke? Cooking? Yes, cooking. You mean I come new, yeah, almost maybe 6 or 7 months, right? Yeah. Det er så fedt at have solbriller på. Trunterne, de kan ikke se, man kigger på deres skamlæber, man. Folkens, 3000 likes på den her video, og så kommer mig og Josefine Simones sextape ud. Det kan godt være, I siger, at han lyver. Der kommer ikke nogen video ud, hvis vi rammer 3000 likes. Jo, det kan jeg sige dig, man. Jeg tager hende hårdt bagfra, Josefine Simone. Tak for sidst. What about girls? Girls are unacceptable, untrustful. You cannot trust them. You cannot trust bitches. But you like girls, right? Of course I like it. They are beautiful. They are good, but they are not trustful. You cannot live with them. You cannot marry them. I have one lady back home. Her tits very too much big. Can you say like and subscribe? Of course. Like and subscribe. Se det her, gutter. Det her, det er et monument. Det er de fucking største turistaktioner i Berlin, det her. Det her, det blev bygget i 1933. Og det er faktisk et monument for, hvad det hedder... Prøv, jeg ved det ikke, man. Maja fik 0-0 i historie. Okay, vi laver sådan et rigtigt interview, eller sådan en rigtig historie, bro. Den her, den blev indviet i 1922. We are making a giorno video. No, I'm only asking, what's all these cars and who's... It's because Mette Frederiksen, she will come to Germany today. That's why there is a lot of police. Mette Frederiksen? Yes. Oh, I'm from Denmark. I'm also from Denmark. Are you too? Yeah. Hvorfor snakker vi? Hvorfor bliver vi ved med at snakke ikke så? Er du fra Danmark? Ja da. Hvad laver du her? Jeg er nede på en lille miniferie.
det vil også. Vi skal rejse rundt i alle lande i Europa. Skal I det? Ja, men vi laver noget video til TV2 Lorry. Nej, hvor morsomt. Ja, er det sjovt? Hvor, er det, ej, hvor pudset, mand. Jeg synes, det eneste gode ved hende, det er, hun er lidt køn. Det er godt med dig. Fuck, hvor kreder, bror. Er du galt? Verden er lille. Se os danskere, vi er overalt i verden, bror. Ej, det er vi ikke, bro. Jeg lyder som om, vi er kurder og osmanerød og sådan noget der. Vi er 5 millioner mennesker. Rallos. Berlins areal, Tysklands areal, det blev udvidet med 15% af tyrkerne kom, fordi deres næser er så store. Vidste du godt det? Folk giver mig også fucking mange øjne. Ligner jeg ikke en tysker, eller hvad? Det er som om, at det der ser mærkeligt ud, eller et eller andet. Det folk, de giver fucking mange øjne. Jeg ved ikke hvorfor. Det er som om, jeg ikke har bukser på, eller sådan noget. Bro. Se, hun vil også gerne have et billede, så er det det. Hun tog lige en selfie med mig på afstand. Why are you so handsome? Sorry? Why are you so beautiful? I don't know, ask my mom. Your mom? Yeah. She's also beautiful? Yeah. You have a number? No. No? No. Can I get it? No. Se, man. Der er only mange, der er kommet til mit meetup. Selv i Tyskland har jeg fans. Yes, you can all get autograph here, come on. Er du galt? Jeg vidste ikke, jeg havde et asiatisk markedbror. Se, folk vil have billeder med mig, G. Se, bro, de er helt vilde. De er helt vilde, bro. Se, også her. Folk vil have billeder. Do you want a picture with me? No? You want picture? We can take picture. Okay. Det der, det er fucking fedt, ikke? Man kan bare sige alt. Der er ikke nogen, der forstår noget. Du kan sige, min pik, den er rigtig hård. Der er ikke så meget der. Gav du sexy, mexy, how are you? Jeg er så fucking tørstig, mor. Girls, what are the chance for me and you girls to make group sex? And we can speak together. What are you doing tonight? I leave very early tomorrow, so... Really? Me too? We can leave together? No, I'm good. Are you sure? Yeah. Okay. Have a nice one. Nice ass, man. Skal I se, hvordan man afleder 30 mennesker, der lytter på en guides opmærksomhed? Fedt. Det er så fucking grimt et land. Altså, der er ikke særlig stor forskel på Pestegnen og Berlin. Altså, det er begge to pisse fucking hammerne, pisse lort grimt, man. Det er helt vildt. Det er det grimmeste land, jeg nogensinde har været i. Det stresser mig fucking meget, fordi jeg ved ikke, om Chakalen har lavet et eller andet fedt content til jer, men der er ikke nogen, der gider at snakke med mig. Er det fordi, jeg ser ud, som jeg ser ud? Er jeg for flot? Altså, jeg er for trøbt, man. Alle siger nej. Brother, do you want? Hver gang jeg siger, all is good, my brother, do you want the interview? Så siger de nej. Hvad fuck sker der, man? Ser jeg farlig ud, eller et eller andet? Nu går jeg hen til den næste trunde, der går forbi. Og så siger jeg et eller andet sygt til hende. Altså noget ved charmerende, ikke? Der. Ja, hun sidder så i kørestol. Ja, hun ja, jeg går så ikke hen til hende, vel? Hun sidder i kørestolen, ikke? Det er så lort. Det er så lort, det her. Det er jo ikke engang en fed by. Det er lort. Prøv at overvej Berlinmuren. Prøv lige at se, hvor langt den fucking er, hele Berlinmuren. Det er skørt, det der jo. Prøv at overvej, dengang man delte Østtyskland op med Vesttyskland, Østberlin med Vestberlin. Prøv at folk, der var i Østtyskland, de havde det fucking dårligt, de havde ikke nogen flues. Dem i Vesttyskland, de havde det fucking godt, de rev den af, de sojourner og alt muligt. Kig Berlinmuren. Ja. Det her, det er ikke Berlinmuren. Selvfølgelig er det Berlinmuren, hvad mener du? Nej. Prøv, jeg har været i Berlin, fuck, jeg har fucking meget familie i Tyskland, mig ved alt om Tyskland. Hvad fuck sker der, man? Hvor fuck er... Fucking, jeg har spildt alt koken, man! Tror du, jeg kan have en god tur uden kok? Tror du, de så... Du må sgu da have et eller andet på et af de andre værelser, man. Jeg er græskatolsk, man. Jeg går ind og spørger en eller anden. Jeg er fucking ligeglad, man. Vi går ind og banker på hos en eller anden familiefar. Det er Berlin for helvede, man. Alt er kok. Det flyder med kok. Det er også content, der banker på, er det? Nej, det kan jeg ikke. Alright, do you have coke? I don't know what coke, you know, operate to the nose, man. White pervert. Thank you.
Jeg skal have noget coke. Nå, du er der. Jeg skal have noget coke, eller skal jeg ikke lave content, mand? Jeg dehydrerer, mand. Jeg dehydrerer. Jeg besvimer, hvis jeg ikke får noget kokain, mand. Jeg går ned i lobbyen. Det kan ikke være rigtigt, at jeg er i Berlin. Kokens hovedstad. Altså, hvor der... Do you sell coke? What? Do you sell coke? Coke? Yes, give me one, please. 340, please. Yes. Thank you. Så misforstår han mig, man. Jeg spørger om coke, så giver han mig en fucking cola, man. Dummer han selv, jo. Men det er fake coke. Det er fake coke. Hvad sker der, man? Hvad foregår der? Fucking lorteland. Det er et lorteland, det her. Hvad kan tyskere udover at producere biler og grimme kællinger? Der er så fucking mange pølser i det her land. Lad os se, hvad det kan. Det er kraftedme, løgn. Jeg håber kraftedme, det er kønshår, ellers så får hun en på lampen, man. Excuse me. Have you made this? Oui. Yes. Yeah. There is hair in it. There is hair. Yeah. Is it from your pussy or what? Sorry. No? My English is not too good. Fy for helvede, man. Det er, jeg beklager for, at den første video måske ikke er så content. Jeg synes, det var røvsygt. Jeg synes ikke engang selv, jeg var sjov. Normalt jeg plejer at flække og grine over mig selv. Bror, jeg sidder i en bil lige nu, fordi jeg gider ikke de andre. Jeg gider ikke det der tog, mand. Bror, vi har ikke engang siddepladser. Vi har ikke nogen siddepladser. Vi har ikke engang købt siddepladser. Det er fucking lort. Det er fucking lort. Så Michael Bo og Dennis, de er i toget lige nu. De rydder den af på hinanden. Der er ikke så meget der. Shababs, der er også en anden årsag til at sidde i bilen. Får den her video 10.000 likes. Så kommer Chakali her, der på en meget specielt afsnit ud med en meget, meget stor tysk rapper. Mig har connection, forstår du? Tusind tak, fordi du så med på den her video. Så bare sup dig selv, Johnny. Kæske til form og de lach. Police og rapper fra. Producer til lach fra far. Vusant til kakakak. Kæske til form og de lach. Police og rapper fra. Producer til lach fra.